Vi skal prøve at bruge Excel til at finde middeltallet af elevernes aktive minutter om ugen. Her der har vi eleverne over de 7 dage, og så kan vi simpelthen bare prøve at finde deres middeltal hernede. Det var lige hernede. Skal vi lige med? Det var ikke lige med. Det var heller ikke lige med. Det var heller ikke lige med. Det var lige med. Der er ikke nogen, der ikke kan se mit tastatur. Så kan vi skrive sum. Så bruger vi det her funktion, så lægger det hele sammen med. Og så bruger jeg bare piltasterne. Helt stille og roligt går jeg op i toppen. Til den første elev. Og så skriver jeg lige til. Går vi ned. Og så kan vi lukke parentesen. Der. Og så skal vi jo dele det med antallet af elever. Vores population her. Vi kan aflæse den af 120. Hvis man nu ikke havde det i Excel, så kunne man bruge den her funktion, der hedder tæl. For så tæller vi celler, der indeholder nogle tal. Man kan også bede den om at tælle, hvis det bare skal indeholde bogstaver og alt muligt andet, eller bare noget i cellerne. Men nu bruger jeg bare tæl her. Og så tæller den egentlig bare, hvor mange celler, der indeholder noget i min markering. Og så samme som før, så laver jeg lige et kolon. Og så kan jeg køre derned af igen og markere. Og vi kan lukke den. Og så kan vi trykke enter, og så får vi et middeltal, der ser sådan der ud. Så går der vel 398,4 minutter. Det var det.